Kører ud til Ole Jespersens gartneri forhånd, og vi skal lige lave en udsendelse om, hvad der sker i juli måned. Men Ole Jespersen er lige ved at starte udsalget, så vi skal se en masse blomster også, hvad der faktisk sker her hos Ole i den næste månedstid her. Ja, Ole, hvad sker der her? Ja, næste månedstid her, der planter vi haven til med blomster. Efter at løgene de er afblomstret, så, og stemmerne de bliver alt for lange og visne, så planter vi haven til med sommerudplantningsplanter, mest begonier. Vil det sige, at de planter, du ikke har solgt, de planter ud i din have? Nej, først og fremmest tager jeg altid herfra til mig selv af flitliser og begonier, for det er mine yndlingsplanter. Så dem planter jeg er ca. 2.000 ud af min have her hver år i juni måned, hvor alle andre har plantet. De fleste mennesker planter jo i maj, for de kan ikke vente. Så skurrer du noget kasse, det, hvis det bliver frostvær? Nej, ja, de fleste mennesker sender jeg hjem og siger, at de skal komme før, vente til at komme midt i maj, fordi det er for tidligt at plante flitliser ud allerede først i maj måned, hvor de gerne vil have dem. Men Ole, det vi skal lige prøve at lave et program om nu, det er, hvad sker der i haven i juni måned? Så hvad sår vi i juni måned? Der sår vi de agurkerne og bønderne først i juni. Ja, Ole, det er så bønderne der. Sår man dem inden, eller hvad gør man? Man kan så dem inde i potter, og så kan man plante dem ud der 1. juni, hvis man vil have tidlige bønder, men det behøver man ikke, for man har alle dage så bønder sidst i maj omkring 1. juni, og så kommer de op, når jorden er tilpas varm. Ja, Ole, du starter udsalget her den lørdag, den 1. 5. Ja, det gør vi. Så starter vi med at sælge sommerplanter fra, som sagt, fra den 1. 5. og det holder vi op her omkring midt i juni. I 6 uger sælger vi. Og der kommer folk fra alle omegnskommunerne og køber sommerplanter. Jamen Ole, det har du da ikke klaret alene det her? Nej, jeg har mine børn til at hjælpe mig i weekenden med at sælge, men ellers har jeg har pottet dem alle sammen selv og priklet dem selv. Jeg mener, det er også dine børnebørn, de render og hjælper dig? Jo, jeg har også børnebørn, der dukker nogen op, og de fylder op. Men dem jeg har, de er ikke så glade for at sælge, de vil kun fylde op. Men så har jeg en datter og en søn, der kommer hjem og er med at sælge i weekenderne.